profil. Et middelmådigt møgband uden bli, der stjæler fra alt og alle. Lukrerer på gamle hits, populærer på andres bekostning. Nogen siger klingeling, andre siger pis. Selv er jeg nok midt imellem. Nexø Solcenter. Jeg kan godt lide din paryk. Er det en ægte paryk? Ja, de kan jo også bruges til noget andet. Hvad så, Knæppelhøjde?